Noget af det, som jeg bliver spurgt rigtig meget om lige for tiden, det er, om man kan lære at strikke mere fast. Altså, kan man lære sig selv at strikke mere fast og mere jævnt? Det kan du. Jeg har et tip til lige her. Tjek op på, holder jeg garnet rigtigt? Får jeg strammet ordentligt op i strikkegarnet? For det har nemlig rigtig meget med grebet at gøre, og så er det rigtig meget at gøre med, om man lige husker at få strammet op i maskerne, når man strikker. Så se med her, så viser dig, hvor let du kan lære det.